Asger og jeg, vi har om ekstreme kropsidealer. Vores case, det er Ida Selfland. Hun er kvindelig bodybuilder, og den eneste danske professionelle bodybuilder, som er kvinde. Hun lever sådan at iscenesætte sig selv, både når hun er på til konkurrencer, men også i styrkecenter, hvor da hun ligesom er større end andre normale kvinder. Og så har hun de her drømme her, eller altså hvor hun vil for eksempel fokusere på en kropsdel og tænke, nu vil jeg gøre den her større her, fordi der mangler i forhold til de andre kvinder. Og det, ja, når hun iscenesætter sig selv på stadion og sådan noget, eller til konkurrencer, så er det den her lighed om loven, altså den retslige sfære af Honneths teori, fordi det ligesom er, hun besidder den her samme morale, tilregnelighed som andre mennesker og sådan noget, at hun ligesom kan finde ud af at fokusere på en vigtig ting og sådan noget. Men også når hun er i styrkecenter, er det også den her solidariske sfære, da hun ligesom besidder de grundlæggende værdier til ligesom også at kunne være sammen med andre og sådan noget, fordi typisk træner man ikke alene eller og sådan. Så den her fællesskab her, det kan hun også finde ud af. Ja, og det er så de her opløsning af sfære. Og så er der de her sponsorater, konkurrencer og blocking. Sponsoraterne, det er jo igen den her retslige sfære med at man besidder den moralske tilregnelighed. Men blokning, det vil jeg i hvert fald sige er helt klart den private sfære. Fordi de er sådan, folk sådan viser omsorg, hvis hun nu har fået en skade, eller sådan viser stolthed, hvis hun har vundet en konkurrence og sådan noget. Så ja, så og det er ligesom det gode liv, som Axel Honneth mener. Altså man skal ligesom blive anerkendt på alle 3 niveauer og sådan, og have en vid projekter, og det er jo det her med at hun ligesom kan fokusere på, nu vil jeg gøre mine ben større, som det var. Også, eller mine arme og ryg og sådan noget, at hun ligesom fokuserer, så ændrer sit liv efter det. Ja, det er det.